Lige under havets overflade ved den italienske riviera lever det unge søuhyre Luca sammen med sine meget beskyttende forældre. Men med sin nye ven Alberto stikker Luca af og sniger sig over til en lokal by, der ligger lige ud til kysten. Og her begynder Luca og Alberto at udforske byen sammen med den lokale pige Julia. Men vores to hovedpersoner skal gøre alt, hvad de kan for ikke at afsløre deres egentlige identitet, som træder frem, hver gang de kommer i kontakt med vand. Altså, til en start, så vil jeg sige, at der er tale om en type af historie, som er set op til flere gange før, både hos Disney og Pixar. Altså hele den her historie med det oprørske barn, der sætter sig op imod i sine forældre. Altså her kan jeg, jeg komme til at tænke på film som Vajana, Modi og Coco, som er relativt nye film fra Disneys side. Og det gør også bare, at denne her film ikke bliver særlig nytænkende i forhold til sin historie. Men så synes jeg så til gengæld, at de her koncentrationer mellem de to parter, altså det oprørske barn og de beskyttende forældre, er noget, der primært finder sted i starten af filmen. Så vi kommer meget hurtigt over til det, det egentlig drejer sig om i filmen, og det er, at vi får lov til at udforske den italienske by og kultur. Endvidere så synes jeg heller ikke, der er de store overraskelser eller twists undervejs i filmen, men til gengæld så er der tale om et ret veldefineret univers og en kultur, som jeg virkelig har lyst til at dykke mere ned i. Og for mig at se, er der ingen tvivl om, at filmens instruktør Enrico Casarosa med denne film har forsøgt at lave en kærlighedserklæring til sit hjemland og dets kultur, som virkelig bliver tydelig med al den italienske musik og pasta, som der dukker op i løbet af filmen. Og hvis man skal sammenligne med Pixars sidste animationsfilm Sjæl, som var en film, der virkelig rykkede med nogle grænser omkring, hvad animationsfilmen kan, så er det ikke tilfældet ved Luca. Men til gengæld, så synes jeg, at Luca har et element, som jeg savnede en lille smule i Sjæl, og det er nemlig en rigtig god portion humor. Altså Luca og Albertus uvidenhed om overfladens verden og talemåder er noget, som er ret sjovt. Men det, som jeg fandt særlig underholdende, det var Luca og Albertos måde at skjule deres egentlige identiteter på, og deres måde at undgå at blive ramt af vand. Og endvidere så vil jeg også gerne rose filmen for dens animation, som er faktisk en lille smule anderledes i forhold til det, jeg i hvert fald synes, at jeg har været vant til at se i Pixar, som er forsøger så vidt muligt at være naturalistisk. Altså karaktererne her har meget runde karaktertræk og designs, der fik mig til at tænke på det britiske studie Artman og deres måde at lave karakterer på. Artman, som har givet os figurer som Valter og Trofast og F for For. Altså selv dyrene, hvad enten det er måger eller katte, har meget karikerede designs, som giver filmen en gennemtænkt stil i forhold til animation. Og disse til tider meget karikerede designs er med til at give karaktererne meget mere personlighed, og det gør også, at man husker figurerne bare på grund af deres udseende. Og så synes jeg også, at det er dejligt at se Pixar prøve at designe figurer på andre måder end den vi er vant til fra deres andre film, hvor det så vidt muligt skal ligne noget fra den virkelige verden. Så for mit vedkommende er konklusionen, at Luca er ikke en animationsfilm, der rykker med nogle grænser inden for historiefortælling i animationsfilm. Men til gengæld er der tale om en charmerende film fyldt med masser af humor, hjertevarme samt farverig og stilfuld animation, som gør filmen selv dels anbefalesværdig for hele familien. Og den kan sikkert også meget vel blive en af sommerens helt store anbefalinger til familierne. Alt i alt så giver jeg Pixar-filmen Luca, der nu kan ses på Disney+, 4 ud af 6 stjerner. Husk som altid at abonnere til Filmpuls YouTube-kanal, og husk også at følge Filmpuls på Facebook og Instagram.